jeg få en krammer. Okay, jeg kan gå med på en lille krammer, venner, men den der tunge der, kan du ikke lige tage den ind igen? Den er sådan rimelig meget over det hele. Nej, hvis jeg ikke har tunge ude, så kan jeg jo ikke smage dig. Kom nu ud og rammer. Okay, så erstatter vi hans tunge med den her røde bil. Okay, vi ramte ikke tungen, men til gengæld fløj vi lige igennem halsen på ham. Og hvad blev der den der krammer der, ven? Få lige tunge, ven. Nej, den tæller ikke. Den er ikke klar. Der skal nok blive rig mulighed for at give venner med en masse krammer der, for det her, der har vi alle bilerne versus Venom. Men et klamme tunge. Målet i dag er naturligvis at besejre Venom, men først og fremmest kom af med den der tunge der. Hvad vil vi lave den nu? Nej, det er som om det er sådan en slange. Er det et spørgsmål om at tage golfvognen og lave præcisionsstrike på tungen? Eller måske sådan en lille radiobil her? Eller motorcyklen? Det prøvede vi ikke engang sidste gang med Dengo. Er det nu, at jeg får muligheden for... Nej! Jeg havde håbet på, at vi kunne gøre det den her gang. Kan jeg overhovedet få lov til at rejse dig op på nogen? Men hvis jeg lige kaster dig sådan her... Ej, jeg er bange for, at den går i stykker, hvis den lander. Okay, måske. Vi gemmer lige motorcyklen. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg ramte der. Vi gemmer lige motorcyklen der et øjeblik. Og så prøver jeg at komme til at smadre et eller andet her med motorcyklen. Men jeg håber ikke, at jeg smadrer motorcyklen. Og så kan det være, at vi kan rejse motorcyklen op senere. Men lige nu, så skal vi da i hvert fald have tilkaldt politiet og stoppet Venom. Og hans klamme tunge. Nej, og hvad laver jeg? Ej, jeg havde ellers lige glædet mig til at kramme politiet. Du skal nok få lov til at kramme, Venom. Jeg skal bare lige finde noget, jeg rent faktisk kan finde ud af at køre ind i dig med. Nu skal vi se, om jeg også kan finde ud af at styre, og så se, om vi kan få lov til at kramme. What? Det var ikke en krammer, det der, Venom. Det var bare et pure block. Lad os se, hvad han siger til en kæmpe lastbil, og ikke ramme radiobilerne. Ikke ramme radio... What? Hvad er det? Hvad er det? Hvad laver den? Hvad laver den? Stop! Hvad laver det der? Okay, måske skulle jeg vente med at køre den her lastbil ud. Lad os tage nogle radiobilerne til at starte med. Ja, så der måske bliver lidt plads. Hold så, Venom. Er du klar til en lille krammer her? Let's go. Wow! Det var en omvendt krammer, det der, han slår os helvede til. Fuldstændig gone, den der. Venner mig ikke fået en eneste skram. Han får en lille... Ja, det er overhovedet en skram, det der. Jeg ved ikke, om det er en skram. Wow, pas lige på med den her tunge der. En lille bitte skram måske på den der stykke arm der. Og så... Wow, pas lille på, venneren. Ej, han gør det igen, hvor han slår mig væk også. Han tog bare lige toppen af den. Okay, den her tror jeg bliver svær, fordi han har stenhårde arme, mand. Prøv at se, kan vi komme igennem? Kan vi snige os igennem her? Ja. Det kunne vi overhovedet slet ikke. Okay, Venom, giv mig lige en chance her, ikke? Så... Wow! Og så smadrer han mig alligevel. Men hvornår har vi gjort skade på... What? Nice! Jeg ramte lige... Jeg blev den der tunge der hver eneste gang. Og alligevel, så burde jeg ikke glemme, den er der. For prøv lige at se, den er der rigtig meget. Vi skraber lige en lille smule af traileren til. Men ellers, den skal nok komme her. Sådan der, vi liner den op. Og så giver vi den ellers bare gas. Vi skal flyve ind i Venom. Ja, nej, Jens. Vi bliver fuldstændig smadret. Jeg tror, den bliver meget svær at vinde over Venom, den her. Men vi har jo stadig S'et i ærmet. Kæmpe missil eksplosionsvognen lige her. Og prøv at høre, der er så mange fede biler. Jeg kunne godt tænke mig, hvis du lige skrev en kommentar om, hvilken af de her, alle de her cool biler, vi har brugt i Biler Versus, som du egentlig synes er en af de fedeste. Kan jo være, det er missilvognen, eller måske den her kæmpe gigaskovl, eller golfvognen. Du nogensinde har kørt i en golfvogn, så giv den her video et like. Okay. Jeg ville ønske, at jeg ikke havde kørt en golfvogn der. Venom, han er et monster. Vi tager et monster truck og kører ind i monsteret med den her truck, som måske kan få bugt med ham, hvis han vil lade være med at altid smadre mig lige inden. Ja, der er jeg parkeret. Jeg er parkeret inde i din hals lige nu, venner. Jeg vil ønske, at jeg kunne ramme den der tunge. Lige chop den off der. De der tænder der er faktisk rimelig creepy. Men okay. Jeg skal nok finde et eller andet. Den her måske kunne vi tage den her. Vi kan jo lave det der trick med... Ja, vi lige sætter den. Lige hugger den der bil fast der. Sådan der. Og så løfter vi bilen en gang. Ikke for meget, så vi... Okay, vi kommer til at løfte den for meget. Okay, bil, nu må du faktisk godt komme væk. Nu er du lidt i vejen. Nu mister jeg hele min... Okay, venner. Du er heldig. Jeg kommer til at køre ind i... Oh my god, jeg håber ikke det var jeres yndlingsbil. Sådan der. Nu kommer den. Er I klar? Nu kommer den. Yes, vi tog en luns ud af halsen på ham. Det bliver faktisk godt, fordi lige snart vi lander der med missil kæmpe vognen. Den der havde jeg ikke set lå derovre. Så springer hele hovedet af. Det er bare lastbilen, der ligger her simpelthen. Det havde jeg helt glemt, den var landet herovre. Lad os få nogle flere lastbiler. Det virker som om det var en rigtig god idé, da vi kørte med sådan en lastbil lige før. Så nu kommer jeg. Jeg tager tungen den her gang. Den... Hvad var det for noget combo-wombo? Jeg slår med den ene over i den anden. Crazy. Det var bare min special krammer. Først den ene side, og så den anden side. Hvordan har Venom dæmon med fisk? Og der vil jeg lige sige, hvis der er nogen af jer, som har den her fisk som yndlingsvogn, så er det faktisk meget cool. Jeg har ikke nogen makrel i tomat, men jeg har i hvert fald nogen makrel. Jeg ramte tungen, men den gik ikke i stykker. What the hell? Så klæder vi rundt.
Kan jeg køre op i hovedet på dig her, venner? Kan jeg køre op i? Jeg kan køre op i. Vi tager hele hagen. Sådan der. Og så er vi parkeret her. Og jeg tror bare, den falder ud nu. Den der tunge der, venner, ikke? Hvorfor er den fuldstændig udødelig? Jeg havde ellers håbet på, at jeg kunne få lov til at myrde den. Kan jeg lande på den til gengæld? Åh, det kan jeg. Ej, nej, okay. Hvorfor gjorde jeg det? Ej, lad mig komme på den der tunge. Den er ulækker. Næste stop med V-Man busselskab. Venom krammer. Er vi klar? Okay, ja. Det lykkedes ikke. Det er virkelig noget af det vildeste destruction, jeg har lavet i det her indtil videre. Og ja, væk med alle de ting, du fik samlet ind der, venner. What the hell? Du var lige mast os imellem knytnæverne. Ja, så har vi lignet gunnen op til at skyde Venom lige i... Okay, jeg var lidt bange for, at vi måske... What? Et hul, vi fik lavet der. Jeg var lidt bange for, at vi måske ramte med lige i dilleren. Er du klar, Venom? Jeg kan ikke ramme dig herfra. Jeg er nødt til at køre frem. Vi kører afsted, og så skyder vi, når vi kommer i luften. Jeg ramte ham lige. Han har ikke noget ansigt længere. What? Men den der tunge, den går ret langt ind i hvert fald. Jeg tror, hvis vi skal af med tungen, så skal vi da hele vejen hen i munden. Okay, jeg skal ud af den der mund igen. Jeg havde faktisk regnet med, at han ville smadre os, inden det var jeg nået så langt. Men han var lidt for langsom til hans lille krammer. I det mindste kan han ikke se os særlig meget lige nu. Vi giver ham lige en is, for det virker som om, han godt kunne bruge en lille is. Den missede du der, var, venner. Jeg så godt den der arm der, du lige kom med, men næsten skåret hans hoved af. Vi skal have skåret hovedet af 100%. Skal finde noget godt til at skære hovedet af med. Lad os sigte efter lige det gode sted. Det er lige der. Og nej! Der er blokade. Vi bliver smadret bagefter igen. Ej, nej, han tror, at vi kunne ikke snyde om den her gang med isvognen. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve at tage en bil, vi måske ikke har kørt i før. Det er svært. Jeg tror ikke, vi har kørt de her jeeps hernede. En rigtig safari jeep. Ude på safari-tur hen for at tjekke op til Venom. Hallo, Venom. Er du klar til en lille krammer? Nej, du skal ikke blokere allerede. Kom nu, fjern den! Ja! Yeah! Aha! Tak. Dygtig Venom. Du er en god Venom. Du bliver det næste, jeg inficerer værstinger. Jeg kan slet ikke skælde mere. Nej, du har ikke rigtig nogen mund eller noget ansigt mere, Venom. Åh, der er faktisk en jeep. Det er præcis samme jeep som den her herovre. Det kan godt være, jeg har prøvet at køre i den før. Jeg tror ikke, jeg kørte i de her elgamle, grimme mobiler her. Prøv lige at høre. Bum, bum. Okay, det virker som nogle rigtige muskelbiler. Prøv lige at se nogle burners, vi får lavet her. Kan vi lave en donut? Donut! Okay, vi kører lidt galt ind i ting her. Du genvej igennem campingvognen. Jo, det gjorde vi. Sådan der. Den blev cabriolet. Soltag! Go! Ej! Goddammit. Okay, farvel, muskelbil. Men vi har en anden. Here we go. Der er ikke soltag på den her til gengæld. Let's go. Nej, hvad skete der? Han gjorde det igen. Han combo-wombo'ede os med først den ene og så den anden. Okay, han kan muligvis stadig se en lille smule. Men ser han nogensinde den her bus komme? Nej, det gør han ikke. Kom så, Venom. You ain't got nothing. Okay. Ja. Okay. Ja, den mistede lidt fart der, så han havde mulighed for at smadre os. Så er det blevet tid til dog. Hvordan klarer Venom sig mod en lille dog? Men er det ikke noget med, at han er bange for katte? Altså, håber jeg ikke, han er bange for dog. Eller også håber jeg, han er bange for dog. Eller et eller andet... Okay, han ramte os en lille smule. Er det okay der, Venom? Okay, det lækker. Det lækker. Han slog os tilbage. Jeg var lige røget ud, og så slog han mig simpelthen tilbage. Så får vi kæmpe slag væk. Okay, dog. Godt arbejde, dog. Du får lov til at blive dernede. Sit. Det er stadig meget imponerende, den her lastbil landede heroppe. Cementvognen! Det er en af mine yndlings i hvert fald. Jeg synes stadig, det er sjovt, at cementvognen har sådan, hvad der ligner sådan en lille cementvogns numsehul. Nej! Jeg ved godt, det er en af mine yndlings, men kaster den høvle til, fordi den virker aldrig nogen gange sinde, mand. Men vi skal jo ikke glemme motorcyklen heller. Hvis vi nu lægger den heroppe i, ikke? Kan vi få lov til det? Nej! Den er ikke røget ned under et eller andet. Den er bare forsvundet! Motorcykel, no! Det er den eneste motorcykel, vi har. Nu er den bare væk. Jeg aner ikke, hvor er i alverden den skulle være blevet af. Lad os tage den her, og så se, om jeg får kørt afsted en gang. Og så se, om vi kan komme frem med den her. Øj, igen smadrer han os. Du okay. Hej, hej. Smadret af Venom, the Hockey Walkie Master. Vi kan faktisk også lave biler versus Hockey Walkie. Hvis du ikke kan glip af det, så husk lige at subscribe en gang. Men her er der også en med en lille gravko på, som vi i hvert fald kan prøve en gang. Og kan vi få noget F i kommentarerne for motorcyklen? Jeg savner den stadig. Det virker som om, han ramte os en lille smule, men vi kom stadig ind. Okay, allersidste bil, inden vi tager kæmpe missilvognen og prøver at springe ham fuldstændig i luften. Vi skal have endnu en lastbil. Og spørgsmålet er, om jeg overhovedet kan få lov til at køre forbi her. Uden at smadre traileren for meget. Laver godt nok nogle flip, men der kom så, lad os gå efter halsen.
Ah, nu gjorde han det igen! Ah, okay. Ja, yeah, du reddede os. Tak for det, venner. Okay, det der var ikke at redde os så meget. Prøv lige at se det her. Han prøver bare at blive ved med at smadre med armen. Men han kan ikke nå mig. Jeg kan sejle ikke. Nå, kan jeg få lov til at køre ud igennem ryggen på ham? Sådan der. Hvad er der sket det her? Der er vist en, der ikke får skippet leg day der, hva' venner? Din tær er dog lidt interessante. Hallo, du skal ikke drille min tær. Nej, jeg sagde ikke, de var mærkelige. Jeg sagde, de var sådan lidt interessante. Det ligner sådan nogle svømmefødder-tær. Jeg tror, du kan svømme rigtig hurtigt, Venom. Men som lovet, er det blevet missilvogns tid. Jeg håber lidt, vi kan springe ham fuldstændig i luften. Når Venom prøver, skal vi ikke lave en aftale? Du lader være med at hovedet prøve at kramme mig. Ja, jeg kan godt se, du signalerer lidt der, du godt kan finde på det, hva'? Ja, ja. Venom, ved du hvad? Du får en masse rødt kød, hvis du ikke krammer mig, Venom. Øj, altså, jeg kan rigtig godt lide at kramme, men jeg kan også godt lide rødt kød, så. Okay, du får lov til at bare køre ned hovedet på mig. Okay, den glæder mig til, den her. Den glæder mig til. Sådan der. Det er en masse rødt kød. Jeg ved ikke, hvor vi skal skaffe det der røde kød fra. Men sådan. Ja, yeah, kom nu. Kom nu. Ui, hele hovedet er røget. Let's go. Og vi sprang det hele i luften. Kom så. Af med hovedet. Tungen, den bliver. Ja, men det er Venoms tunge. Der er helt eget liv. What? Vent. Kan vi få... jeg havde håbet på, at vi kunne få hovedet til sådan at ryge ned igennem kroppen, men det ligger lidt sådan og wiggler lidt derinde i. Det ser vist ud til, at vi... Okay, vi skal finde noget mere at flyve derhen i. Vi har jo stadig nogle mulighed for at skyde nogle missiler afsted med den her lille missil-barrage. Den der tunge der, den begynder at se lidt mærkelig ud efterhånden. Venom, nu skyder vi missiler. Okay, jeg skulle lige til at sige, kommer de der missiler aldrig frem? Jeg er bange for, at jeg rammer mig selv, hvis jeg skyder missilerne her. Det gør jeg ikke, men til gengæld rammer jeg Venom rigtig meget her. Kan vi lige skyde hans arme af her? Jeg tror, det kræver en del, men jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Det er der røg en arm! Farvel, arm! Wow, der er stadig en arm. Okay, kan vi få den anden arm væk med at køre fuldstændig fuld fart, og så flyve hen i armen? Og så skyde missiler afsted? Hvor blev den af? Jeg tror bare, den forsvandt. Men vi fik da en arm væk, og den ligger dernede. Og der er stadig et hoved der. Vi har slet ikke taget skolebussen endnu. Den plejer altid at være rigtig god til at nå en hel masse. For eksempel et kæmpe stykke skulderarm her. Sådan der. Boom. Kan vi få lov til at bakke? Kan vi få lov til... Vi gjorde det! What? Skolebussen er OP! Fuldstændig farvel, arm! Ved du hvad? Du kan ikke rigtig gøre så meget mere, Venom. Jeg erklærer hermed det her for en sejr til bilerne og værsinger. Men hey, klik ind på den der video lige der, så går du ikke glip af mig. Og husk at subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så ses vi i næste video. På gensyn alle sammen. Hej hej!